Nille. Hvad så? Det er jeg igen, Rasmus. Ønsker jeg ikke lavet så mange film eller blogs eller whatever. Kald det, hvad vi. Nu vil jeg lige engang sige noget. På søndag, der skal vi rejse til udlandet. Og jeg kom hjem fra... Og det tager vi bedst. Fordi på søndag så skal vi til Tyrkiet. Eller Tyrkiet jo. I 13 dage. Ja, 13 dage. Og så... Hvad skal jeg så? Der er 5 vanlige baner. Sidste sommer så var der 15 rutsjebaner. Hvad fanden? Ja. Nok om det, men det bliver fedt. Og jeg er ikke så meget over nu. Men det kan jeg nok få se. Og jeg bliver snart 13 den 20. august. Snart 13. Stor dreng. Teenager. Snart konfirmeres. Og på... Ja, det er sgu meget godt. Men. Ja, så er... Jo, det er det, jeg skulle sige lige før. Det er det her. Det skulle jeg sige lige før. Jeg prøver det. Jeg har været hjemme hos min far i 4 uger. Og vi er vel over i Camilla. Min far, hun kommer fra Rømø. Det ligger tæt på Tønder. Nok om det. Men. Jeg bliver så 13 år. Og hvad kan man gøre ved det? Og den næste blog, den tror jeg, at det kommer til at hvile om mig selv. Hvad kan jeg godt lide? Og sådan ting. Ja. Hej. Vi ses.